Oh. Nej, kæft for i munden. Jo. Du må ikke gå på bordet. Prøv at smide hende ned på gulvet. Så skal vi se, hende komme op igen. Hov, aflandsmanøvre. Der rører aldrig helt ned. Sådan. Og du skal holde fast i poterne. Det er svært. Hold kæft for i munden. Det er mega sundt for kæft. Skal vi give den en chance? Jeg synes, vi skulle skære et lille stykke ud til pigen. Hun er sød. Vi må ikke fodre kattene ved bordet. Nej, må vi ikke.